Her i DEA har vi haft nedsat en ungdomsuddannelseskommission, som skulle komme med anbefalinger til, hvordan vi kunne reformere hele vores ungdomsuddannelsessystem fra vores gymnasieuddannelser over til vores erhvervsuddannelser. Og i den forbindelse var der en anbefaling om at indføre et læringstaxameter, som skulle belønne institutionerne for, hvor meget de løftede deres elever fagligt undervejs i deres uddannelse. I stedet for, at vi i dag belønner institutionerne for, hvor mange der gennemfører og hvor hurtigt de gennemfører. Det synes vi i DEA er rigtig interessant, fordi det har jo fokus på kvalitet og på faglighed og hvordan vi får bedre elever og bedre studerende ud i den anden ende til gavn for vores arbejdsmarked og vores erhvervsliv. Og det, som vi så har arbejdet videre med, jamen, det er jo så at kvalificere det her forslag, som kommissionen kom med. Det første, som Ungdomsuddannelseskommissionen, deres anbefaling kom med, det var jo et læringstaxameter til gymnasierne og til erhvervsuddannelserne, men vi kan se i DEA, at det faktisk også godt kan gøre nytte på de videregående uddannelser. Det er samme princip. Det handler om at styrke fagligheden i uddannelserne og give institutionerne et økonomisk incitament til at dygtiggøre deres unge mennesker mest muligt. Og det nuværende taxametersystem har nogle andre formål. Vi vil bare gerne nuancere, eller supplere vores nuværende taxametersystem med noget, som handler om kvalitet. Det er ikke nemt, og vi har ikke nogen grydeklar anvisning på, hvordan det skal gøres. Det er også derfor, at vi bringer det her forslag i spil over for vores interessenter, politikere, embedsmænd, organisationer med videre, for at få kvalificeret tænkningen bag læringstaxameter. Fordi hvordan skal man måle det? Er det på det snit, man har fra folkeskolen, når man starter på en ungdomsuddannelse, og det snit, man forlader ungdomsuddannelsen med. Så nu man starter med snit på 4 og forlader gymnasiet med 7, er det så er det jo, differencen er jo 3, er det så det, man skal regne et økonomisk taxameter, et læringstaxameter ud på baggrund af? Det har vi ikke nogen holdning til. Det vil vi meget gerne diskutere med nogen, som har endnu mere forstand på det end os. Og tilsvarende på de videregående uddannelser. Hvad for snit kommer med fra gymnasiet, og hvad er det egentlig, man skal måles på ved udgangsdøren fra en videregående uddannelsesinstitution i forhold til at kunne regne ud, hvad læringstaxameteret og den økonomiske bevilling til institutionen så er. Så tænkningen er, at læringstaxameteret er supplement. Det skal ikke udgøre den hele taxameterbevilling til den pågældende institution, enten det er et gymnasium, en erhvervsskole eller en videregående uddannelsesinstitution, men det er supplement, et mindre supplement, men som sætter fokus på, især i ledelsen, på institutionsledelsen, på at maksimere kvaliteten og de unges kompetenceniveau.